Mama! Come on! Hvad bro? Hvad laver du ind i pelsvittehulen? Dreng, jeg ligger lige i hulen og hygger. Kan I sove godt? Det er fandme tidligt at stå op. Hvad så? Man vågner op, og så får man kastet kamera i hovedet. Det er jo fuldstændig vanvittige scener, der udspiller sig lige nu. Hvorfor er du så morgenfrisk? Nå nej, den er faktisk 3 om eftermiddagen. Hovsa. Så er vi simpelthen klar til en ny god dag med masser af kærlighed og masser af sol. Der er pandekager. Du ser alle sådan der. Det kan noget, det her. Vi har lige akkurat været ind og få den mest luksuriøse morgenmad på Hotel Forup. Derinde, det var virkelig, virkelig, virkelig luksus. Og i dag skal vi simpelthen bare ud og nyde hele Forup Sommerland. Og vi har selvfølgelig drøjer med i dag. Og drøjer, du får lige min tas, for du er pakkeæsel i dag. Jeg er faktisk blevet pakkeæsel og kameramand i dag. Dreng, de manglede en kameramand. Jeg har jo været i Forup Sommerland et par gange. Lavet nogle banger videoer, så jeg ved alle de gode kameravinkler. Og drøjer, han var den billigste kameramand, du kunne finde. Han var gratis. Jeg kostede kun en morgenmad, og den var rigtig, rigtig frøren. Du er allerede bag øret. Det er fordi, der var lidt karneval i Aalborg i går, og der lavede vi sådan nogle fake tatoveringer. Så bare rolig mor, det er en, man kan vaske af. Vi skal ud og prøve vores første forlystelse i dag. Rafting, og jeg glæder mig, at jeg ikke prøvet den i flere år. Det kan være, at du kan have et stykke papir, hvis du har et. Ja, det har jeg. Så siger jeg tak. Tak må vel. Man er så hurtig. Ej, ej, ej. Det der, det kan drøje, jeg ikke lide. Lukker øjnene. Nu bliver det vildt. Nu falder vi ned. Drøjer han smule. Jeg elsker mælk sokler. Det er min livret. Man skal altid huske at sidde godt til rette, når man er ude sådan en her. Vi sejler for OL! Nej, vi blev drivende små! Jeg siger tak for hvad? Eller tak for turen! Den ligger godt i maven, den der belgiske flatrødder. Det vigtigste er, når man har fået noget indbord, så er at få det rusket rundt. Så jeg tænker, at I skal op i en voldsom forlystelse. Du skal da med! Jamen, jeg skal filme. Jeg drøjer, han står og filmer derude, kan jeg se. Så var minuten nu. Vi skal ned, hvor er drøjer? Hej, drøjer! Hey! Drøjer, det er lige det kan man lige så godt. Altså, hvorfor ikke? Ej, mor med dine bukser! Sorry, backstage. Drøjer, han har fundet på den geniale idé, at nu skal vi gå rundt og være pindsvin og æren, altså. Ej, hvor er det lækkert. Overvej lige det her. Jeg ligner en kæmpe ørkenrotte. Og så skal vi lige have dit hoved igennem den første der. Åh, jeg kan godt mærke, at det bliver varmt det her allerede nu. Jeg er sådan en sugebryder. Ja, præcis. Hvad er det her også? Ej, hvor er du blevet stor og kraftig. Hvad? Får vi egentlig løn for det her? Det selvfølgelig er på. Men det er jo en syg dag at vælge, at man gerne vil være æren på, ærligt talt. Men igen, man kan jo ikke bare sige, okay, i dag gider jeg ikke være æren, fordi det er for varmt. Der er kun 4 fingre her. Okay. Så du skal lige vælge, hvad vi samler. Jeg har lidt sæt over at ramme. Ej, en stor skisæk. Så stor en skisæk har jeg aldrig haft før. Jeg skal bare ikke gå og sige miau i den. Fordi man er jo ikke en kat, vel? Mamma, du ser altid sød ud. Der står en lille Finn her ved siden her, og så gerne vil give mig en high five. Men så er der en, der råber over fra den anden side. Boom, klapper jeg. Fed her til morgen. Sådan der. I er simpelthen kommet i dyrekostymer. Ikke helt endnu. Vi mangler det vigtigste. Ej, puh, jeg fik puh her. Sig så på det her. Jeg ved ikke, hvordan det her det siger. Mamma, du er det sødeste væsen i hele verden. Hvad med mig? Tak. Jamen, det her det bliver legendarisk. Mamma, du skal ikke slå mig. Nå, nu skal vi ud og sige hej til nogle børn. Au, Mamma. Jeg ved ikke, hvor folk er henne.
svimmer, jeg svimmer. Jeg er våd af sved. Jeg er... Ved I, hvad det sjoveste det var? Min lillebror, han kom hen og fik taget et billede. Gjorde han? Og han anede ikke, hvem det var, der var inde. Jeg har fået respekt for dem, der gør det her. Og men de svenskere der, vi blev overfaldet af en flok svenskere. Hey! Prøv lige hurtigt mærk her. Prøv at sætte den hånd her. Ej. Ja. Det er så fornemt. Dem er at Pelle i hvert fald meget brug for hans sviner. Dem sætter vi her. Må ikke der kommer noget mad. Det gør vi skal have to bruger. Det kommer altså rigtig rigtig meget. Hvorfor er det jer, der henter maden? Det er hver gang Pelle han får et menukort. Han går i panik. Han trykker vel alt. Velbekomme til jer. Er der plads til den sidste? Det er der del med os. Ja. Det her det ser da så frødrende ud. Jeg har aldrig nogensinde set noget lignende. Jeg troede vi var i en forlystelsespark. De andre lige tror, vi er på sådan et all inclusive resort. Kan det overhovedet blive bedre? Jeg tænker, jeg tager en overnatning til. Og dagen efter tager jeg også en overnatning. Vi skal have min livret, vi skal have slåsser i sjæl. Ej. Det her, det er for os helt ny forlystelse, Phoenix. Og det er Danmarks vildeste rutsjebane. Overvej lige, hvor høj den er deroppe. Vi skal op på den. Jeg tænker også, at jeg springer over i dag, men det er også fordi, der er kun søndag en gang om ugen. Og du vil ikke risikere? Jeg vil ikke risikere at få ødelagt min søndag. Nu ser jeg det bare. Jeg gider kun med, hvis drøjer tager med. Så kommer du ikke med, fordi det kommer ikke til at ske. Ej, hej kamera! Oh shit. Hvorfor skal du ikke med, drøjer? Jamen, der er kun to pladser. Hvorfor skal du aldrig med, drøjer? Ej, ærligt talt, det her det bliver rimelig spændende. Momme han tør ikke, og det kan jeg se på dig, Momme. I kan så se, når du så ser udtryk ud. Jamen, det er lige slået mig. Den er vanvittig høj, den her. Jeg sidder lige her. Du sidder bare her frem til stuen. Ja, farvel med dig. Man sidder helt og lidt død i blikket her. Ja, det gør man. Hvad er det sidste ord? Eller ikke sidste ord, men... Uha. Røger! Er du klar? Ja. Det var godt. Nej. Nej, jeg så ikke drøjer. Drøjer, han er væk. Jeg ved ikke, hvad der var vildest. Om det var svenskerne, der overfaldt mig i pingvinkostymer. Ja, pingvinkostymer. Eller om det var den her. Hej! Hej! Ja. Vi har ikke mistet nogen minutter. Nå, det var godt at høre. Tak for det. Åh, tak. Og så er det drøjers tur. Har du roret? Ja. Kom nu. Fuck, det er jo hårdt. Det her er det mest afslappende og dejligste. Det kan jeg sagtens sige, når det var, at jeg laver alt arbejdet. Momme, tig nu stille, Momme. Ærligt, den er både derude. Vi border den. Vi kommer aldrig i landet. Hej. Tak fordi I tog rotten. Oj. Og det er jo et billede med. Er vi klar? Det er vi altså. Rastammerne, det her det er mit hud. Jeg er jo før han stod her faktisk et par sæsoner op i tjen, så Må jeg låne den her? Tak, chef. Nu skal jeg vise dig også som. Prøv at se her. Så gør man sådan der. Ej, ved du hvad? Romme, du tager den alene. Romme, så skal du se en lille trick jeg har her. Vi ses, Romme. Hyg dig. Det er koldt allerede. Det er også rart lige at få lidt alene siden gang imellem. Hallo! Så er det gået. Jamen, jeg er klar til, at Momme han kommer ind igen. Det her er ligesom i de gode, gamle dage. Når man får jakken på igen, så sker der et eller andet magisk. Han er tilbage i Jonas Kalund. Nu kan det have været rart med en kompetent medarbejder, der gav en ordentlig sikkerhedsinstruktioner. Åh, Gud. Det er faktisk et sted. Og så må man så kunne du selv tage tømme vognen for vand. Det kan ikke ansættes nogen medarbejdere. Er det koldt? Ja, lidt. Ja, det er godt konfiskeret jakken. Ikke igen. Så der står ikke, man kan blive så på. Det ligner ikke, du blev så. Nej, det synes jeg heller ikke, det ligner. Det er sgu vildere siden sidst jeg stod der. Jeg forstår ikke, hvad det er, der sker. Det er vist mere vand i bassinet. Har du overhovedet skiftet tøj nu?
Nej. Nå, vi skal bare noget at spise. Vi har både belgisk, og vi har alt muligt lækkert. Vi skal hjem. Og så is. Åh, vi har til to is med fire kugler, en Forbes is. Super. Nu synes jeg altså også lige, at mormen skal tage ja-hatten på. Altså, Forbes Sommerland, de er åben to timer nu, så vi bliver her i to timer. Selvfølgelig gør vi det. Vi skal det. Belgisk, vi skal kaneflos, vi skal alt. Og mormen, du skal bare ja-hatten på. Hvad hedder jeg? Vi skal lige over sted. I har bestilt is, og sætter jer i skyggen og spiser det. Jamen selvfølgelig gør vi det. Altså jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har fået en belgisk vaffel. Det er også fordi, vi har ikke fået noget at spise i dag, som I nok har set. Kan I høre musikken i baggrunden? Vi takker af for i dag, venner. Ej, der blæser så meget lige her. Ja, det kan jeg skal væk. Lad nu være, mormand er isenes hold. Rigtig, rigtig meget. Ja, jeg har bilnøgle. Nej, det er det ikke. Tror jeg har bilnøgle. Jeg har du bilnøgle? Hvem har den bilnøgle? Vi har haft en fantastisk dag. Jeg har ikke bilnøgle. Nu siger jeg det en gang. Jeg har bilnøglen. Jamen så giv mig bilnøglen. Hvad venter du på? Jamen vi skal lave outro. Tak. Mormand er stukket afsted. Tusind tak fordi I har set med, og tak til Forbes Sommerland. Vi har haft en helt igennem fantastisk dag. Tak til Drøjer for at være bag kameraet. Din rotte. Oj, så kommer Jørgens turistbusser. Ægte legende, ægte gis. Venner, vi ses bare i vores næste video. Kan I have det, som I ser ud? Luksus. Adios.